ses i aften. Ha' nu en god dag, skat. Mange helt almindelige danskere er slet ikke klar over, at de slæber rundt på nogle store, tunge fordomme. Helt unødvendigt. Mekonom Autoteknik er alle bilmærkers værksted. Her får du et fuldgyldigt stempel i servicebogen, så garantien ikke kommer i fare, uanset hvilken bil du kører. Men du risikerer selvfølgelig at få en god pris og en personlig snak med dine mekanikere. Find dit lokale værksted på autoteknik.dk. Du må godt, for Mekonom Autoteknik er alle bilmærkers værksted.